Investeringskulturen i Danmark den bliver større og større. Der er med andre ord flere, der får oprettet sig rundt på de forskellige investeringsplatforme og kommer i gang med at så handle værdipapirer. Men det kan måske virke demotiverende, hvis man sidder derude og ikke selv er kommet i gang, og man så ser at andre har investeringer for flere hundrede tusind kroner eller for flere millioner af kroner. Derfor har jeg til den her video samlet syv tips og råd, til dem, der altså skal i gang med at starte fra 0 kroner, eller til dem, der altså ønsker at input til, at hvordan takler man det her med investering bedst muligt. Og husk at se videoen helt til ende, for der kan jo altså være nogle tips her, eller nogle ting, som du måske ikke har tænkt så meget over. Giv rigtig gerne videoen her et like, det hjælper min kanal super meget. Og hvis du sidder derude og har nogle tips og tricks, du vil dele med os andre, så skriv dem rigtig gerne ned i kommentarfeltet. Hvis du kunne tænke dig lidt inspiration til en investeringsportefølje, så tjek det referencelink ud, jeg har til Norm Invest. Her kan du nemlig kvit og frit få en investeringsplan ved at besvare en række spørgsmål. Men lad os hoppe ud i det, og det allerførste, jeg synes, der er super vigtigt, at man har fokus på, inden man overhovedet går i gang med at så tænke på investering, jamen det er også at skabe et økonomisk overblik. Og med at skabe et økonomisk overblik, jamen så mener jeg, at man får styr over, jamen hvad har man rent faktisk af Penge, hvad har man af indtægter, hvad har man af udgifter? Fordi hvis man ikke har det her overblik, jamen, så kan det være rigtig svært at så skabe sig en idé om, jamen, hvor meget kan man rent faktisk investere? Har man råd til at investere? Og hvad er egentlig den her plan for ens økonomi fremadrettet? Det er ret vigtigt, at vi har styr på de her ting, sådan så man ikke lige pludselig kan blive nødsaget til at skulle sælge ud i en nødsituation. Så det man kan gøre her meget simpelt, jamen, det er jo så simpelthen at gå ind i Excel eller på Google Sheets eller skriv ned på et papir, hvis man hellere ved det. Lav et overblik over, jamen, hvad har man af indtægter, hvad har man af udgifter, og så se på, jamen, hvor meget har man så rent faktisk mulighed for at investere. Og hvis det nu er ingenting, jamen, så skal man selvfølgelig prøve at kigge på, jamen, hvor kan man skære ned på nogle poster, for dermed at få nogle penge, man kan bruge til investering. Hvis man har brug for inspiration til, hvordan man kan lave det her økonomiske overblik i Excel eller Google Sheets, så har jeg tidligere lavet videoer til det, hvor jeg guider jer igennem til, hvordan man rent faktisk laver den her opsætning inde på de her regnearkstyper. Der skal jeg nok smide et link ned i beskrivelsen til begge videoer. Under det her punkt, der vil jeg også nævne det at have sig en nødfond. Og en nødfond, det er det at så have en pose penge på en konto et eller andet sted, som skal bruges i ja, en nødsituation. Fordi det går ikke, at vi går i gang med at investere, og så lige pludselig kommer der en uforudset udgift, og så er vi måske nødsaget til at sælge ud af vores investeringer. Så derfor kan det være rigtig vigtigt at så have den her, p eller den her pose penge på en øh, bankkonto et eller andet sted, hvor du altså har nogle penge at tage sådan så din almindelige økonomi kan fortsætte, selvom der skulle komme den her økonomiske ændring, eller pludselig regning, eller hvad det måtte være. Man har talt tit om, at en øh, nødfond skal kunne dække 3-6 måneders forbrug. Så hvis man er i teorien lige pludselig mister alle indtægter, jamen så skal man altså kunne leve for sin nødfond de næste 3-6 måneder. Det er også med til at skabe sådan lidt ro og lidt balance i ens økonomi. Så man ikke skal ligge og panikke over, om man nu har penge til, hvad der måtte komme af ting ud i fremtiden. Det næste punkt det er så, kom i gang med at investere med det samme. Altså, hvis du vel og mærket har styr på dine økonomiske situation, og du har skabt det her økonomiske overblik. Fordi det her med at så prøve at time markedet, det her med at prøve at gætte sig til, jamen, hvornår er det godt at købe sig ind i aktiemarkedet, og hvornår er det godt at vente og se tiden an, så at sige. Fordi al historik, al statistik peger på, at dem, der prøver at time markedet, de opnår oftest mindre succes, end dem, der bare investerer med det samme, og altså ligger i aktiemarkedet, fordi det kan altså være rigtig svært at så forudsige hvornår kommer det næste fald hvornår kommer den næste stigning det er der ikke nogen der kan forudsige så derfor øh, oftest det man anbefaler, jamen, det er at hvis man har besluttet sig for at investere, jamen, så bare kom i gang med det samme. Noget af det, som mange oftest peger på, jamen det er det her med, at nu er aktiemarkedet det er steget rigtig meget, så nu må der jo komme et fald på et tidspunkt. Og ja, der kommer fald i aktiemarkedet, det kommer en gang imellem. Men mange gange, så kan den stigning, der så er frem til næste fald, jamen den kan jo vise sig at være mange gange større, end det fald, man så måske kommer til at opleve. Så generelt set, når vi ser på de historiske tal, når vi ser på statistikkerne, har man besluttet sig for at investere, jamen så bare komme i gang med at investere med det samme. Så er der i hvert fald statistisk set størst øh, sandsynlighed for, at du får mest muligt ud af dine investeringer. Det næste punkt det er, lad være med at investere i ting, du ikke forstår. Det her, det er noget, som særligt nye investorer desværre ofte gør, altså investere i ting, man ikke forstår. Det er nok også noget, som jeg måske selv nok også øh, øh, har været lidt skyldig i, i hvert fald da jeg startede ud dengang på min investeringsrejse. Fordi igen her, hvis man investerer i noget, man ikke forstår, jamen, så kan man lige pludselig blive overrasket over det udfald, der måtte komme. For eksempel i forhold til, jamen hvad er skattereglerne for det produkt, man vil investere i. Der er for eksempel nogen, der kan blive overrasket over, at vi har det, der hedder lagerbeskatning i Danmark, altså det, at der er nogle produkter, der bliver du beskattet på årlig basis af den mere værdi, du har måttet opnå. Og hvis det ikke er noget, du er klar over, jamen, så kan du lige pludselig blive overrasket over, at skat skriver til dig, at hov, du skal betale så og så mange tusind kroner, jamen så tænker du måske, jamen hov, jeg har jo ikke solgt ud af mine værdipapirer, men så er det så fordi det værdipapir, du har investeret i, jamen der bliver du altså øh, beskattet af den her lagerbeskatning. Det kan også være for eksempel, hvis man investerer i kryptovaluta. Der er nogen i Danmark, der er blevet rigtig meget brændt på det her, fordi der er nogle i virkeligheden lidt usammenhængende regler for beskatningen af kryptovaluta i Danmark, fordi for eksempel sådan noget som gevinst og tab, det ikke bliver sammensat, og det bliver beskattet på forskellige måder, så man kan i virkeligheden risikere at komme til at skulle betale flere penge i skat, end man har haft af gevinst. Det her det er bare nogle af punkterne, vi kan også nævne, sådan noget som at investere i aktier, der er ved at gå konkurs, fordi man tror, at fordi den har haft en høj værdi før, og nu er den rigtig billig, jamen, så kan det være en god investering. Der kan være rigtig mange punkter. Så rådet her det er, hvis du vil investere i et eller andet, så sæt dig ind i, jamen, hvad er det rent faktisk for et produkt, hvordan er skattereglerne, og den her virksomhed, eller den her fond, eller hvad det nu end måtte være, forstår jeg i virkeligheden, hvad det er, jeg investerer i, før man går ind og så smider penge efter det. Det næste råd det er så at sætte dig ind i de forskellige depottyper, der findes derude, fordi ved at gøre det, her så kan du virkelig komme til at så spare penge på blandt andet skattebilletten. I Danmark, der kan du investere blandt andet i aktier. Via et almindeligt aktiedepot, så har vi det, der hedder en aktiesparekonto, men du kan også investere for eksempel via dit pensionsdepot. Og der er altså lidt forskellige beskatningsregler, alt efter hvad du investerer i. For eksempel, hvis vi ser på aktiesparekontoen set over for aktiedepotet, jamen så bliver du beskattet lavere på en aktiesparekonto, end du vil gøre på et almindeligt aktiedepot. Så i mange tilfælde, der kan det give rigtig god mening at så fylde sin aktiesparekonto ud, inden man går over og så investerer på et almindeligt aktiedepot. Hvis ens mål med ens investeringer er at kunne få en god tilværelse, når man når pensionsalderen, jamen, så giver det også rigtig god mening at så få fokus på at så udnytte de her pensionsmuligheder, der er i Danmark. Fordi når du investerer via et pensionsdepot, så er skatten også lavere end på et almindeligt aktiedepot. Nærmere bestemt 15,3 procent det der også hedder PAL skat. Så når man skal i gang med at investere hjem, så gå ud og kontrollerer, hvad er det rent faktisk for nogle depottyper der findes derude, og hvilken øh, typer vil passe til ens egen situation. Det næste punkt det er at så spred dine investeringer. Det her det er noget der kan være rigtig essentielt i forhold til at få succes, i forhold til at få risikojusteret dine portefølje. Fordi når man investerer i for eksempel aktier, jamen så kan der være stor forskel på, hvordan forskellige markeder og hvordan forskellige sektorer de udvikler sig. Og selvom vi måske er i en øh, tid nu, hvor for eksempel teknologisektoren den buller fremad, jamen, så er det ikke altid sådan, det er. Alt efter, hvordan den økonomiske verdenssituation ser ud, så har aktiemarkedet blandet forskellige måder, hvor det udvikler sig. Så selvom vi er i en tid nu, hvor teknologisektoren brager frem, jamen så er det altså ikke altid sådan, det ser ud. Som vi kan se på den her oversigt, der tager udgangspunkt i de historiske tal for det amerikanske marked, jamen så kan vi se på, at alt efter, hvor vi er i den her øh, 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 økonomi-cyklus, jamen så er der forskel på, hvordan forskellige sektorer udvikler sig. Og i forhold til det her med at sprede sine investeringer, jamen, så kan det give rigtig god mening Og så lade være med at kun at spille på få heste, og altså sprede sine investeringer ud over mange aktier, ud over mange sektorer, og måske endda også ud over mange lande. Man kan vælge at investere i det, som jeg blandt andet gør, nemlig indeksfonde. Det er her, hvor du bare ved at købe et enkelt værdipapir kan få eksponering mod mange virksomheder på én gang. Og hvis man er altså er en, der køber enkelt aktier, jamen, så kunne man kigge på at så købe så minimum måske en 20-30 stykker, fordelt ud over flere lande, ud over flere forskellige sektorer. Fordi så når der kommer nogle af de her korrektioner i økonomien i aktiemarkedet en gang imellem, jamen så bliver ens portefølje ikke ramt så hårdt, som hvis man for eksempel kun havde investeret i en enkelt aktie. Det næste punkt det er så at sørge for at så investere hver måned, eller i hvert fald som minimum, skabe dig en strategi for at du investerer sådan nogenlunde kontinuerligt. Det kan også være for eksempel hver anden måned eller hver tredje måned, øh, alt efter hvad der nu passer ind i din økonomiske situation. Fordi det her med kun at kunder så investere sådan lidt tilfældigt en gang imellem, det er også noget, der sådan rent statistisk set ikke er det, man får allermest succes med. Det her med at så investere kontinuerligt, uanset hvordan økonomien og aktiemarkedet udvikler sig, det er bare det, der statistisk set er den bedste løsning. Fordi et øh, scenarie, det kunne jo være for eksempel, at man kun investerer, når det går godt for økonomien. Men så har du altså ikke mulighed for at få smidt penge ind i aktiemarkedet, når aktierne er billige, så at sige. Fordi ofte sådan, når vi er i en periode, en finanskrise eller et tidspunkt, hvor den økonomiske verdenssituation ikke er på sit bedste, så oftest kort tid efter, jamen, så har aktiemarkedet en tendens til at så buller afsted. Så mange gange, når vi har de her dårlige tider i økonomien, så er det oftest der, hvor det kan give rigtig god mening og så sørge for at så smide penge ind i aktiemarkedet. Så derfor kan det give rigtig god mening at så bare investere kontinuerligt, uanset hvordan økonomien rent faktisk øh, har sig. Og hvis man altså har fået styr på de her andre punkter, har skabt sig det her økonomiske overblik, og altså har lavet et hul i ens økonomi, sådan som man rent faktisk kan det her, så burde det her punkt jo ikke blive noget problem. Og det sidste punkt, det er så lidt i forlængelse af det her, og det er så det at lade renters rente gøre sit arbejde. Lad være med at prøve at spekulere for meget i, som sagt, hvornår skal man købe og sælge. Sørg for at investere hver måned. investere i et bredt aktiemarked, fordi så kan du altså over tid se dine penge vokse til rigtig meget. Et par korte regneeksempler, eksempler, vi kan se her. Hvis man for eksempel starter ud med 0 kroner og investerer ca. 3.000 kroner om måned, og man gør det på en periode på over 30 år, i det gennemsnitlige marked, som har leveret de her omkring 10%, jamen så kan ens penge altså vokse til omkring 6,2 millioner kroner. Og hvis vi måske skyder det til 40 år, det kan være, at man starter ud som 20-årig og investerer til man er 60, jamen så vokser det her på løbet altså til svimlende 16,5 millioner kroner. Ja, så der er der noget skat undervejs, og det kan være meget forskelligt alt efter, hvilket depottype man investerer i osv. Men det her det er bare lige for at vise et regneeksempel på, hvad renters rente egentlig kan gøre, når man altså sørger for at så bare blive i markedet. Fordi så kan man også se her, at den del af ens slutbeløb, som rent faktisk bare er rent afkast, det er den lang største del, når man har investeret langsigtet. Så ja, man skal selvfølgelig have noget tålmodighed, og man bliver ikke rig på et enkelt år ved at investere i aktier. Det er noget, der bare tager tid. Men kan man altså mestre nogle af de her punkter, som jeg har nævnt her, har man disciplin nok til at så lade være med at så panikke, og lade være med at sælge ud i utid og sådan noget, så er der altså rigtig stor sandsynlighed for, at man får rigtig meget succes med investering, og man kan komme til at tjene rigtig mange penge på aktier og investering. Som sagt, har du nogle tips og tricks, jeg ikke har nævnt her i videoen, skriv dem rigtig gerne ned i kommentarfeltet. Og har du ikke allerede gjort det, smid også rigtig gerne et like efter videoen her. Det hjælper min kanal super meget. Tak fordi I så med. Til vi ses igen næste gang. Kan I have det rigtig godt.